Så er vi klar. Jeg kan ramme det. I dag skal vi ud og bade i havet, fordi der ikke er nogen svømmehaller på Langeland. Så hvis vi skulle i svømmehallen, så skulle vi helt til Svendborg. Jeg vidste faktisk ikke, hvordan man svømmede, indtil jeg svømmede en gang i ugen med min klasse. Jeg var rimelig bange for at drukne, selvom jeg havde Redningsvest på. ja, og dragt. Men jeg er i hvert fald ikke bange længere. Jeg er bare lidt. En meget fed følelse. Du får bølger hele tiden op på dig, og det er så fedt. Det sjoveste er nok at bruge så hurtigt man kan, altså bare sprinte noget fart på båden. Det kan jeg godt lide. Det er ret sejt at gå til det. Der er rigtig mange fra min klasse, som synes, det er sejt, og rigtig mange, som jeg kender, som også synes, det er sejt. Man bliver lidt en enhed på en måde. Altså, det er ligesom, at os to halvhjerner er til en hel hjerne. Det er Svends. Altså, jeg ville ikke så gerne ud i starten, men så blev vi ligesom, fik våddragten på, og så lige de andre prøve det først, og så det jo egentlig meget sjovt ud. Så det var vildt fedt, at vi gjorde det alligevel. Det ser lidt klumset ud med os, som ikke er gode til det, fordi man falder et par gange, og det ser ikke så cool ud, når man ikke har prøvet det før. Altså, man skal lige bryde vandet, og når man så sådan kommer op og lige sådan kommer lidt ind i det, så er det egentlig ret fedt at stå der. At man tager sig ud. Vinden i håret, og så bare derudad. Jeg har lært sådan noget med nord og syd, og jeg tror ikke, jeg kan huske mere. Styrbord, barbord. Jeg har aldrig lært det. Nu er en professor. Hvad? Nu er en professor. Vi har lært at kendre. Det er sådan, hvor man tager fat om massen, og så vælter man sådan bagover ned i vandet. Altså, når man er to i sådan en båd, så er der ikke så meget plads. Nej. Man lærer at give plads til hinanden. Ja. Det er meget federe en skærm, det her. Det vil jeg sige. Det er sjovere. Det er sjovere.